Hun kæmper med økonomiske problemer. Hun kæmper med økonomiske problemer. Jeg kæmper med nærsynethed. Jeg kæmper med nærsynethed. Nærsynethed påvirker hver tredje person. Nærsynethed påvirker hver tredje person. Hans forældres skilsmisse påvirkede ham virkelig. Hans forældres skilsmisse påvirkede ham virkelig. For tiden hører jeg om skilsmissen igen. For tiden hører jeg om skilsmissen igen. Jeg kan ikke undvære kaffe for tiden. Jeg kan ikke undvære kaffe for tiden. Det er vanskeligt at undvære sukker. Det er vanskeligt at undvære sukker. Det er vanskeligt at danne nye vaner. Det er vanskeligt at danne nye vaner. De dannede et nyt parti inden valget. De dannede et nyt parti inden valget. Jeg tvivler på, at valget vil medføre ændringer. Jeg tvivler på, at valget vil medføre ændringer.